alle sammen tro og besvær. Der var en, vi skal lige have den her. Og festtalen, den blev holdt af farfar. Farfar. Morfar. Johannes. Oldefar. Vi starter. Morfar. Den går bare videre. Den kører. Vi kan alle sammen tro, at Johannes, han holdt talen. Hvad så, Olling? Skulle nok mene, at den var lidt lang. Det var mange alle. Ja, op i Sverige holdt Johannes talen. Det var rigtig mange alle. Så det var Truelsen. Vi var oppe i Sverige. Truelsen. Og det var mægtigt besværligt. Truelsen. Ja, vi var oppe i Sverige med Truelsen. De var mægtigt besværlige. Truelsen. Så var der også Kim, han havde et radioprogram. Og ikke alle sammen tror at medvirke i det. Det var rigtig langt. Ja, det var Kims radioprogram. Og medvirke det langt. De havde en Kim-tings ryg den sommer, og I kan tro, det var tram. For han er en Truelsen. Han er oppe i Sverige. Truelsen. Med radio og besværligt. Truelsen. Springe rundt og være irriterende. Truelsen. Det er en Truelsen.